vi fik lige pludselig en tilladelse til at måtte lægge 1 million tons jord derude, og med vores entreprenørforretning, der var vi godt klar over, at det ville blive en vanskelig opgave at få det fyldt op derude. Og vi vil rigtig gerne selv have en grøn profil, og der synes vi egentlig, at RGS havde en rigtig fin profil, der passede godt sammen med os, og det var vigtigt for os. Det gode ved at arbejde sammen med RGS om det projekt her, det er jo, at de har jo en masse know-how omkring jordhåndtering, omkring anmeldelser, og de har et kæmpe netværk. Så vi har helt sikkert nyt godt af RGS' viden og erfaringer omkring den slags projekter. En af de ting, der var ekstremt vigtig for os, altså det er jo, at vi skal have stor tillid til dem, vi arbejder sammen med. Fordi at hvis der bliver kørt jord derud, der er mere forurenet, end det må være, så er det jo os, der står med problemerne. Så det var vigtigt for os, at det var nogen, der havde styr på deres dokumentation og egen kontrol og hvad der ellers er, der skal holde styr på. Vi er en lille entreprenørforretning, hvor vi er knap 50 mand ansat, og vi vil aldrig nogensinde kunne komme i nærheden af at generere så meget jord, at det er tilstrækkeligt til det område derude. Og der havde vi jo brug for en samarbejdspartner, der kunne skaffe det jord, og det skal jeg helst sige, at det kan RGS i hvert fald.